Velkommen til den her video. Der er en del, der har efterspurgt en live update på mit liv lige pt. Så det er, hvad den her video handler om. Og jeg håber, mens vi sidder her i min varme kontorsol i august måned, så drikker en Red Bull, sidder jeg i mit liv og har det på særlig set ikke særlig godt. Og det der sådan egentlig er sket, det er, at først og fremmest er jeg blevet single igen. Jeg var sammen med min ekskæreste i 15 måneder, så det tog rimelig hårdt på mig, at jeg lige pludselig var single. Og derfor har jeg ikke uploadet i snart 2 måneder. Det er ikke 2 måneder siden, men det har været et problem for mig her i 2 måneder at kunne overblikke, hvad vil jeg, hvad vil jeg ikke med mit liv, og fik det egentlig bare være med mig selv, og det hjalp ikke, når det heller ikke gik specielt godt med den fyr, man var sammen. Så jeg er lige startet i 9. klasse i den her uge, og startede sådan i skole på sådan deltid, kan man godt sige, fordi jeg er ikke på fuldtid skole lige nu. Jeg til dem, der ikke har vidst, det gik jeg noget med stress og depression sidste år. Og nu er jeg i skole 2 gange om ugen, nogle gange 3 i 4 timer. Og ja, yeah. Og et par måneder inden sommerferien, det var starten af året, der var jeg til svar på min udredning. Jeg tog til udredningssamtale i september eller oktober måned. Tog jeg til udredningssamtale for at skulle snakke med en psykolog om, hvad skete der med mig. Hvor at jeg så fik ved, at jeg skulle udredes for ADHD og ADD og angst og nogle andre diagnoser. Autisme også. Og der fik jeg svar på det i den 1. marts i år, hvor jeg fik ved, at jeg havde ADD og angst, og fik fulde tegn på, at jeg også var ordblind, og det var et tegn, jeg havde manglet rigtig meget, fordi at ved at jeg skal op til 9. klasses eksamener her i år, og sådan noget, så ved at jeg kan få mere tid til eksamen, så skal jeg bruge den. Det er mere tid, og det har de ikke kunnet sige, fordi de ikke har kunnet sige, om jeg har været ordblind eller ej. Og nu har jeg fuldt svar på det, så det er mega fedt. Så har jeg også noget, der hedder SET, men det er noget, man vokser fra. I maj måned startede jeg op på medicin mod min ADD, og det går meget godt. Og jeg har været på 2 forskellige slags. Den første virkede ikke for mig. Og det kan ske for mange, fordi at det er ikke alt medicin, der virker på hver eneste person. Men det virkede ikke lige for mig, det medicin. Så nu er jeg på noget medicin, som skulle gøre, at jeg slappede mere af i hovedet, som skulle hjælpe mig til at leve mere normalt, ligesom alle. Og så hvis vi går mere tilbage i, hvordan jeg har det, så har jeg det ikke særlig godt. Jeg har virkelig, virkelig, virkelig lav selvtillid, og i dag har jeg heller ikke været verdens fedeste dag. Og har fået tilbagefald på min angst. Der kan lige komme nogle billeder op her fra, at jeg har. Sådan virkelig skræmmende, for det er meget, meget, meget længe siden, jeg har haft det, sådan som jeg har det nu. Og
det gør bare ikke, at jeg får det specielt meget bedre med mig selv, og det med at have fået tilbagefald gør også en humør bare gør sådan noget af dem. En humør bare gør sådan noget af dem. Og så man bare i dårlig humør nærmest hele tiden. I dag har heller ikke været en god dag, fordi at jeg har haft engelsk for første gang i halvandet år. Og jeg er ikke særlig god til engelsk forvejen. Jeg forstår ikke, hvad folk siger til mig på engelsk. Og jeg kan ikke finde ud af at tale engelsk, eller forstå, hvad de siger til mig, eller sådan skrive det ned. Jeg skal oversætte alting, og skal alting få at vide, hvad er. Og det virker bare ikke, når man skal op til eksamen. Og her i 9. klasse har jeg fået en ny engelsklærer, der ikke fatter mig, og ligesom alle de andre lærere, jeg har haft hele mit liv, som har ignoreret mig og fuldkommen været pisselig glad med mig. Og det gjorde bare, at jeg fik en mega, mega dårlig oplevelse, og har overhovedet ikke lyst til at have faget mere. Og det tager også rimelig hårdt på min selvtillid, at jeg skal have det sådan. Og det kommer ikke i bedre humør, at man også har tilbagefald, og man så har en lærer, der bare sådan lidt: du har ikke behov for at være her, hvorfor er du her? Agtig. Så det tog rigtig meget på min selvtillid. Og føler også tit, at jeg bare ikke er god nok, eller dur til noget. Og bare sidder herhjemme og laver ingenting. Jo, jeg har skole. Jeg har også fået arbejde, det ved jeg ikke, om jeg har sagt, men jeg har fået arbejde med en superbrus, og jeg står på deltid, og det er bare, jeg føler ikke, at jeg duer til noget, jeg kan finde ud af noget. Jeg føler bare, at jeg er et menneske, der bare ikke burde være her. Jeg føler bare, at jeg er et menneske, der bare sådan ikke er en skid værd at have noget på. Så jeg er egentlig blevet spurgt rigtig, rigtig, rigtig mange gange, om jeg stopper på YouTube. Nej, jeg stopper ikke på YouTube. Jeg er rigtig glad for at lave videoer. Jeg har bare ikke særlig meget overskud lige tiden. Så der kommer en video en gang imellem, og håber, at jeg får mere og mere overskud til at filme dem. Og huske at filme dem. Så håber, at det her gav jer noget mere indblik. Håber I nød videoen. I skal huske at like og subscribe. Og trykke klokken, hvis I vil.